står vi med vores Safety Blood Queue System, altså SPQ-system. Altså når patienten kommer for at få taget blodprøver, så starter de her foran kiosken, scanner deres sundhedskort. Systemet spørger så op i laboratorieinformationssystemet, hvad skal der laves på denne? Hvad skal patienten have lavet? Så går produktionen i gang, vælger de rigtige glas, sætter markaterne rigtigt på glasset, så patienten får en pose uden fejl. Når patienten har fået posen, så sætter sig ned med det køgenummer, man enten har fået på posen, eller det køgenummer, man har trukket, og venter på at blive kaldt ind. En af de store fordele, det er, at systemet vælger de rigtige glas, og sætter markaten rigtigt på glasset. Det eliminerer det farlige i, at man har forfaldt et forkert glas, og derved giver forkerte resultater til lægen. Patienten bruger lidt tid af sin ventetid her, i stedet for at sidde og stå i kø. Den tid, de bruger, sparer vi faktisk i kabinen, når de tager blodprøverne. Det betyder her på Herlev, at man sparer ca. mellem 7 til 900 minutter om dagen, hvor hænderne kan bruges til noget andet.